Man skal ikke skrive 3 sætninger til hver. Guacamole. Nå, hvor lang tid strækker tiden til sover? I hvert fald over 2 uger. Jeg havde toastræster. 2 bryster. Toastræster. 2 søstre. Toastræster. Hvad? En toastræster. Selv er toastræster. Hvad har jeg skrevet med hånden på det der? Det er ikke det eget. Det er Det er bare mit pussehår. noget hår i min mad. Det er ikke pussehår. Guacamole. Linje 15. Skid er givet i munden. Så skid man ikke i. Ligesom man kan lugte de fleste går tur. Ej, hvor er det flot, Jon. Hvad kalder du så det? Konversionart. Junespølse. Ja, jeg kalder det junespølse. Jeg kan også godt svede. Det lugter. Det lugter bare parfume. Nå, er du sød. Og AIDS. Ja, du lugter pik. Dengang, det gør du nogle gange. Hvad? Det gør du nogle gange. Vi skal lave noget. Ja, så stopper vi i arbejde her imens, så jeg lige snakker, så kan man dem her nogle minutter, de kan gå det gemt og sendt eventuelt til den mark, man arbejder med. Hvis man nu er syg, så er det 30 imens, så vil jeg gerne lige prøve at sige bare en lille smule. Jeg sagde lige til nogen omkring den sidste frikvarter. Det som den her fælles time 24/7 handler om, det er 24/7, det står for hvad, med, tror jeg? 24 timer i døgnet, altid. Ja. Det er sådan en åben rådgivning, som er igennem Herning Kommune, hvor der er ansat noget socialrådgiver og psykologer, altså en telefonlinje, men også at man kan mødes med dem og så videre. De kommer og fortæller om, hvad kan de tilbyde af hjælp, hvis der er, at man står i et eller andet problem, der er ved at vokse ind over hovedet. Om hvordan man skal gøre i institutionen og fortælle til. Men her på skolen, der er det mig, der er AKT-lærer, det som står for adfærd, kontakt og trivsel, tror jeg på 3 ord, eller 3 bogstaver. Det er da også det. Og det er Charlotte, det er også. Hun har talt det. Hun er på sidste år i uddannelsen. Hun også være. Så mange af de ting, det er noget af det, vi tager os af her på skolen. Vi har jo set meget gå rundt med andre elever og snakke for dem og noget. Men der er samtidig noget, hvor man synes, at det kan man komme til os med. Det er der. I kender måske også børnetelefonen. Har vi ikke engang fået sådan en små, hvor man også kan ringe og få hjælp. Men det er det, de vil fortælle om, og så har de en stat nede i centrummet. Det er i hvert fald sagt, at de har med, men det håber jeg, har. Hvor de går ned og for eksempel får et kort af dem, og sådan noget, så man egentlig altid har telefonnummer dertil, hvis det er, at man synes, man er i sådan en stil. Sidde stille, drenge, og høre efter. Det er det, det handler om. Til på mandag lektier. Ja, så er det her færdigt. Og man låner bogen med hjem. Og den bog, den skal man have med op igen, for de har ikke været hen og låne dem som biblioteksbruger. Så jeg regner med, at det kan man finde ud af. June, har du fundet den bog, du skulle have?
Vi havde kun en bog. Vi havde kun taget en bog, så nu ved Ja, jeg så skal I have en bog med. Men vi er færdige. Det er helt færdigt med det. Altså, bortset fra den der hedder find ord og vendinger, der har vi kun fundet en. Ja, vi skal have noget mere i på, eller? Hvad finder du? Det er lektie til på Gør man ikke. Dem, der har lånt computer, de går ud og sætter den i. Nå, jeg har taget en computer. Nu er det ikke længe, inden Ja, hippier. Jo, der er én vigtig ting. Ej, Karen, det har du bare ikke gjort. Det er, at når vi er færdige, så i dag der er det os, der skal samle stolene. Og de skal sættes her i høfter. Sættes i stakken 10. Og de der borde, der står nede i centrum med stolene, der skal stolene sættes op, og bordene skal stå på de rigtige pladser igen. Og det hjælper alle med inden der frikvarter. Det skal jeg altid gøre.